Jeg kunne godt tænke mig at vise jer en voks, som jeg er rigtig glad for. GHD Sculpting Wax med matte finish. Det er godt kan lide ved den, det er, at den er nem at bruge. Og så ser en tror heller ikke fedt ud, når man bruger den. Duften den er også helt perfekt. Dejlig mild og en lille smule cremet. Som vi kan se. Ja, yeah. Lynhurtigt godt resultat. Jeg håber, I vil finde på at købe voksen. Den får os øvrigt inde på slikhår.dk, som er en fantastisk side.